So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. And you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Den skal jeg prøve her pis. Ikke komme ud. Kræftet lige kom ud. Okay, Bjarne. Er du allerede i gang, Bjarne? Nå, det er Bjarne. Du er fandme hurtigt her, Bjarne. Ja. Jeg går i gang for dig. Kom nu med, Bjarne. Er det ikke Bjarne? Tror jeg. Lige nu sgu Bjarne. Men er han ikke rødhåret om det? Det er Vesterfors bil. Men hun har vist fået en ny nummerplade. Nå. Men det er sgu da ikke mormor. Mormor har jo heller ikke haft pistol i lang tid. Skaffede hun så ikke af den 1989? Det er jeg vist ret sikker på. Men hun hører sgu også til BN Auto. Det der, jeg tror der står BE i auto eller sådan noget. Det virker specielt. Vi vandt! Counter-terrorists win! Bjarne! Nej. Nå. Vi har lidt travlt. Hvad var det? Ja. Hvor sker det? Jamen, der var det, at du lige død, ikke også? Og jeg skal lige se, om skal du op med mig i himlen og hygge sig, eller skal du den anden vej? Så, hvilken god måde er der at finde ud af det på, end at se tilbage? Så hvis vi bare starter med at kigge her. Der er ikke noget på det tv, altså. Fanden, jeg skal jo blive... Ja, jeg har en liste et eller andet sted i hvert fald. Ja. Skal vi lige se her. Liste. Giver mig lige et øjeblik, også. Fanden det hele, altså. Altså, skal det... Tingene virker ikke, altså. Hvad fanden laver du? Jeg beder. Til hvem? Til aller. Aller? Ja. Man får gratis chokolade, hvis man gør. Det gør man sgu da ikke. Prøv at tage din baglomme. Gør man sgu da. Ja. Ej, det har jeg fået nok af det her. Nå. Så har jeg i hvert fald krydset det listen. Næste ting. Så for helvede, så kører vi. Nej! Fandme nej! Sådan. Fucking! Pis! Fanden er du laver? Ikke nok med, at du bliver sur af at se Game. Kaster dig også ud over, jeg ved ikke hvad. Lad os bare komme videre. Næste ting. Nej! Nej! Jeg kan se dig noget på computeren. Ja, for helvede. Jeg spillede CS. Nej. Jeg har ordet til mig. Du må ikke have stemmen af mig. Ja, men. Hvor er du fandme kælling? Okay, nok. Altså, du kaster en skærm efter dine egne forældre. Tror du gang i? Jeg var med i CS-game for helvede. Selvfølgelig, du har slået ihjel. Det vil jeg godt svære på. Det har jeg ikke. Jeg har aldrig nogensinde slået nogen ihjel. Ja, der er det, jeg skulle måske have sagt det til dig, men der er en ny lov her i 2024 lige i januar. Men der også gælder ting inde i spil. Ja. Ved du hvad? Vi går lige hurtigt igennem en liste, ikke også? Så hvis vi bare lige... Ja, hallo?
Jeg har taget jeres havenæse. Hvis I vil have den igen, så kan vi godt forhandle om det. Hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg har taget jeres havenæse. Den er kidnappet. Og hvis I vil have den igen, så skal der 10.000 kroner på bordet. Så jeg synes, du skal komme herud med 10.000 kroner. Alright, men jeg har ikke nogen havenæsser. Så må jeg have fået forkert nummer. Undskyld forstyrrelsen. Nej, han prøver at nakke min chip. Jeg gider ikke tage den her diskussion videre. Undskyld! Jeg tror, jeg går lige på toilettet. Nå, der satte jeg også noget andet på. Deres regning, monsieur. Ja, det var min ven, der inviterede nu her lige på toilettet. Ja, men vi lukker her nu. Du betaler din regning nu. Du må lige vente. Du må lige Betal din regning, når jeg siger, at du skal betale din regning. Fuck you! Du skal være sød for at lade restaurant nu. Fuck dig! Jeg har bare lige taget et par af de ting, vi kunne se her, ikke også? Jeg tror godt, du kan mærke, hvor jeg vil hen med det her. Det var lidt af en liste, det her. Himmeriget? Himmeriget? Ja. Torkils historie minder os om de valg, at de valg, vi tager, har konsekvenser. Lad os huske ham med et venligt og mod. Lad os eksempel inspirere os til at gøre det rigtige i vores eget liv. Tak fordi du lyttede til Torkils historie. Lad os huske betydningen af vores handlinger, både her på jorden og i det næste liv. Men for Guds skyld, ikke som Torkil. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. I can't say me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. Toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together, so happy together. And how is the weather? So happy together, we're happy together.